Kapitel 27. Mosija forbyder forfølgelse og påbyder lighed. Alma den yngre og Mosijas fire sønner forsøger at tilindegøre kirken. En engel viser sig og befaler dem at høre op med deres onde forhavne. Alma blev slået med stumhed. Hele menneskeslægten må fødes på ny for at opnå frelse. Alma og Mosijas sønner kundgør glædelige tiderne, omkring 100-92 år før Kristi fødsel. Og se, det skete, at de forfølgelser, som kirken blev udsat for af de ikke troende, blev så store, at kirken begyndte at mure og beklage sig til deres ledere over det, og de beklagede sig til Alma. Og Alma lagde sagen frem for deres konge Mosija, og Mosija rådførte sig med sine præster. Og det skete, at kong Mosija sendte en proklamation ud over hele landet rundt omkring, om at ingen ikke-troende måtte forfølge nogen af dem, der tilhørte Guds kirke. Og der udgik en streng befaling til alle menighederne om, at der ikke skulle være nogen forfølgelser blandt dem, at der skulle være lighed mellem alle mennesker, at de ikke skulle lade stolthed eller hovmod forstyrre deres fred, at enhver skulle agte sin næste som sig selv, i det de skulle arbejde med deres egne hænder for deres underhold. Ja, at alle deres præster og lærere skulle arbejde med deres egne hænder for deres underhold i alle tilfælde, undtagen ved sygdom eller i stor trang, og ved at gøre dette nød de rigeligt af Guds nåde. Og der begyndte igen at blive meget fred i landet, og folket begyndte at blive meget talrigt, og begyndte at brede sig vidt omkring på jordens overflade. Ja, mod nord og mod syd, mod øst og mod vest, i det de byggede store byer og landsbyer i alle dele af landet. Og Herren kom til dem og gav dem fremgang, og de blev et stort og velhavende folk. Se, Mosijas sønner blev regnet blandt de ikke-troende, og også en af Almas sønner blev regnet blandt dem. Han hed Alma efter sin far. Alligevel blev han en meget ugudelig og en afgudstyrkende mand, og han var en mand af mange ord og talte meget smiger til folket. Derfor forledte han mange blandt folket til at gøre sine sønner efter. Og han blev en stor hindring for Guds kirkes fremgang, i det han stjal folkets hjerte og forårsagede meget en kiv blandt folket, og derved gav Guds fjende en mulighed for at udøve sin magt over dem. Og se, det skete, at mens han drog rundt for at tilindegøre Guds kirke, for han gik hemmeligt rundt sammen med Mosijas sønner og forsøgte at tilindegøre kirken og at føre Herrens folk på afveje i modstrid med Guds befalinger og også kongens. Og som jeg sagde til jer, mens de drog rundt og satte sig op imod Gud, se, der viste Herrens engel sig for dem. Og han steg ned som i en sky, og han talte som med en tordenryst, hvilket fik jorden, hvorpå de stod, til at ryste. Og så stor var deres forbavselse, at de faldt til jorden, og ikke forstod de ord, som han talte til dem. Alligevel råbte han igen og sagde, Alma, rejs dig og stå frem, for hvorfor forfølger du Guds kirke? For Herren har sagt, dette er min kirke, og jeg vil stadfeste den, og intet skal omstyrte den, undtagen mit folks overtrædelse. Og englen sagde videre, se, Herren har hørt sit folks bønder, og også sin tjener Alma, din fars bønder, for han har med megen tro bedt for dig om, at du måtte blive bragt til kundskab om sandheden. Derfor, med det formål, er jeg kommet for at overbevise dig om Guds magt og myndighed, så hans tjeneres bønder må blive besvaret i forhold til deres tro. Og se nu, kan I bestride Guds magt? For se, for min røst ikke jorden til at ryste, og kan I ikke også se mig for jer? Og jeg er sendt for Gud. Se, jeg siger dig, gå nu og husk din fædres fangenskab i Helams land og i Nefis land, og husk, hvor store ting han har gjort for dem, for de var i trældom, og han har udfriet dem. Og se, jeg siger dig, Alma, begiv dig nu på vej, og forsøg ikke mere at tilindegøre kirken, så deres bønder må blive besvaret, og gør dette, selvom du ønsker selv at blive forstødt. Og se, det skete, at disse var de sidste ord, som englen talte til Alma, og han forlod dem. Og se, Alma og de, der var med ham, faldt igen til jorden, for stor var deres forbavselse, for med deres egne øjne havde de set en engel fra Herren, og hans røst var som torden, der rystede jorden, og de vidste, at der ikke var noget, bortset fra Guds kraft, der kunne ryste jorden og få den til at bæve, som om den ville falde fra hinanden. Og se, Almas forbavselse var så stor, at han blev stum, så han ikke kunne åbne sin mund. Ja, og han blev så svag,
at han ikke engang kunne bevæge sine hænder. Derfor blev han løftet op af dem, der var sammen med ham, og båret hjælpeløst bort, lige indtil han blev lagt foran sin far. Og de fortalte hans far alt, hvad der var hændt dem. Og hans far frydede sig, for han vidste, at det var Guds kraft. Og han foranledede, at en mængde skulle samle sig, så de kunne bevidne, hvad Herren havde gjort for hans søn, og også for dem, der var med ham. Og han lod præsterne samle sig, og de begyndte at faste og at bede til Herren deres Gud om, at han ville åbne Almas mund, så han kunne tale, og også om, at hans lemmer måtte få deres styrke, så folkets øjne måtte blive åbnet, så de kunne se og kende til Guds godhed og herlighed. Og det skete, efter at de havde fastet og bedt i tidsrum af 2 dage og 2 nætter, at Almas lemmer fik deres styrke, og han rejste sig og begyndte at tale til dem, i det han bød dem være ved godt mod. For sagde han, jeg har omvendt mig fra mine synder, og er blevet forløst af Herren. Se, jeg er født af ånden. Og Herren sagde til mig, vær ikke forundret over, at hele menneskeslægten, ja mænd og kvinder, alle folkeslag, stammer, tungemål, og folk må fødes på ny, ja, fødes af Gud, forandres fra deres kødelige og faldende tilstand til en tilstand af retfærdighed, i det de er forløst af Gud og bliver hans sønner og døtre. Og således bliver de nye skabninger, og medmindre de gør dette, kan de på ingen måde arve Guds rige. Jeg siger jer, at medmindre dette er tilfældet, vil de blive forstødt. Og det ved jeg, fordi jeg var nær ved at blive forstødt. Alligevel, efter at have været gennem meget trængsel og omvendt mig næsten til døde, har Herren i sin barmhjertighed fundet det tjenligt at rive mig ud af en evigtvarende brænde, og jeg er født af Gud. Min sjæl er blevet forløst fra bitterhedsgalle og syndens bånd. Jeg var i den mørkeste afgrund, men nu ser jeg Guds forunderlige lys. Min sjæl blev martret af evig pinsel, men jeg er blevet reddet ud, og min sjæl smertes ikke mere. Jeg forkastede min forløser og afviste det, der var blevet omtalt af vores fædre. Men se, for at alle på forhånd må kunne vide, at han vil komme, og at han husker hver skabning, som han har skabt, vil han give sig til kende for dem. Ja, hvert knæ skal bøje sig, og hver tunge bekende for ham. Ja, på den yderste dag, når alle mennesker skal stå frem for at blive dømt af ham, der skal de bekende, at han er Gud. Der skal de, der lever uden Gud i verden, bekende, at dommen over dem på en evigtvarende straf er retfærdig, og de skal skælve og bæve og vige tilbage under hans altseende øjes blik. Og se, det skete, at Alma fra det tidspunkt af begyndte at undervise folket, også dem, der var sammen med Alma på det tidspunkt, da englen viste sig for dem, i det de rejste omkring overalt i landet og forkyndte det, som de havde hørt og set for hele folket, og prædikede Guds ord under megen modgang, i det de blev stærkt forfulgt af dem, der var ikke troende, og blev slået af mange af dem. Men til trods for alt dette gav de kirken stor trøst, i det de bekræftede deres tro og formanede dem med langmodighed og megen møje til at holde Guds befalinger. Og 4 af dem var Mosijas sønner, og deres navne var Ammon og Aaron og Omner og Himni. Dette var navnene på Mosijas sønner. Og de rejste omkring overalt i Sarahemnas land, og blandt hele det folk, som var under kong Mosijas regering, i det de med iver bestræbte sig på at gøre alle de skader gode igen, som de havde forvoldt kirken, i det de bekendte alle deres sønner og forkyndte alt det, som de havde set, og forklarede profetierne og skrifterne for alle, der ønskede at høre dem. Og således var de redskaber i Guds hænder til at bringe mange til kundskab om sandheden, ja til kundskab om deres forløser. Og hvor velsignet er de ikke, for de forkyndte fred, de forkyndte gode tiderne om godt, og de kundgjorde for folket, at Herren regerer.